lidt tættere på. Ja, står der stadigvæk. Nej, vi skal ikke give mere sodavand til, så. Men du kan jo ikke lide isen, de er jo kolde. Nå? Okay. Nej, det skal du ikke. Ja, gør du det? Oh, Sally, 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 kom. Kom, kom, kom. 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 There! Tina, take the rubies under the, he's eating the something.